Hej alle sammen og glædelig anden søndag i advent. I dag der sidder jeg med en kop kaffe uden makeup eller noget som helst, fordi at jeg var til fest i går. Og i den anledning tænkte jeg, at jeg ville snakke om det her med alkohol, rygning og fester. Jeg ved ikke helt, hvor jeg skal starte den her video, men jeg kan sådan lidt starte med at fortælle, hvornår jeg selv begyndte at drikke alkohol, og hvad jeg synes, hvornår man skal starte med at drikke alkohol og sådan noget. Og jeg startede selv, da jeg gik i 8. 9. klasse deromkring. Jeg ved ikke, jeg var ikke selv sådan typen, der sådan ligesom interesserede mig så meget for det, og sådan var sådan helt vildt nysgerrig omkring det, men den måde, jeg startede på at drikke og fik min debut, eller hvad man siger, det var den gang, at jeg var til nytårsaften sammen med min kæreste for første gang, og jeg mødte alle hans venner, som er 2-3 år ældre end mig, fordi Nicolaj og jeg, vi har en aldersforskel på 3 år. Og der følte jeg mig, jeg ved ikke om jeg følte mig tvunget til at drikke, det gjorde jeg nok ikke, men alligevel så ville man gerne være seje med de seje, eller hvad man siger, store med de store. Så derfor selvfølgelig også lidt, at jeg, ja, hvorfor ikke bare prøve det, og jeg tænkte, at jeg var i gode hænder og gode behold, og jeg var sammen med nogle søde mennesker, som nok skulle tage sig af mig, hvis det var, at jeg skulle gå hen og få det dårligt. Så jeg havde ingen problemer med ligesom at prøve det osv. Og det var ikke, fordi jeg blev voldsomt fuld. Jeg kunne da godt mærke, at jeg havde fået noget, men jeg var ikke sådan helt væk, og det synes jeg også, det er dumt til ens debut, at man ligesom drikker sig fuldstændig i hegnet, så får man bare en virkelig dårlig oplevelse. Men jeg synes i hvert fald selv, at man skal begynde med at drikke der i 8. 9. klasse, og jeg synes også, at det er meget forskelligt fra person til person, hvornår man skal begynde. Og det er ikke fordi, jeg sidder og siger, at du skal starte, når du går i 9. eller hvor gammel man er, eller så videre. Jeg synes, at man skal også gøre det, når man føler sig klar til det. Derudover så synes jeg også, at man skal gøre det, når at ens forældre har sagt ja til det, og ligesom givet sin accept på, at det er okay, og at de ligesom også støtter op om det, fordi jeg ved selv, at jeg har selv nogle forældre, der støtter rigtig meget op om det, altså ikke fordi de siger, at du skal bare drikke og drikke og drikke, vel, men de er sådan meget sådan, vi skal nok hente dig, hvis du skal hjem og sådan noget, hvilket gør det virkelig trygt for mig, for eksempel at tage i byen. jeg går så også på bar og sådan noget nogle gange, selvom jeg ikke er fyldt 18, men det gør jeg om en måned, og jeg ved godt, det er ulovligt, men man lever kun én gang, og man er kun ung kort tid af sit liv, så man skal bare nogle gange gøre noget. Men mine forældre synes, at det er okay at gå i byen, hvis jeg er sammen med de rette mennesker. Og det er ikke fordi, at jeg sådan i min omgangskreds ikke har nogen, der er ikke de rette mennesker, men nu går jeg selv for eksempel rigtig meget med ældre personer end mig selv, så derfor så er jeg også i nogle gode hænder, fordi de fleste af dem, jeg går med, de er 20 år cirka. Så det betyder også rigtig meget for mig, at jeg ligesom også, at jeg ved, at de er der for mig, hvis der skal ske noget eller noget. Ja, man ved ikke. Men det betyder i hvert fald rigtig meget, at man også har opbakning fra sine forældre, og at de ligesom også siger, jamen, vi skal nok gøre alt for dig, hvis der sker noget. Eller man ved, at man kan ringe hjem og sige, hey, der er sket det her, eller et eller andet, i stedet for, at man bare tager ud af fester, og ens forældre ved ikke noget om det, og lige pludselig, så bliver man bare alt for fuld, og så ved man ikke, hvad man skal gøre. Så jeg synes, at det er virkelig en god idé, at man ligesom aftaler med sine forældre, at det er nu, og ja, at man får lov, og man ligesom overholder reglerne for, ja, de regler, der måske er blevet sat mellem dig og dine forældre. Og jeg ved faktisk ikke helt, hvad sådan mit forhold er til sådan alkohol, sådan helt præcist. Jeg kan rigtig godt lide at drikke, men jeg drikker ikke sådan særlig ofte faktisk. Jeg drikker måske sådan én gang per sådan 1-2 måneder, altså sådan, ja, én gang om måneden, mindre måske. Jeg er ikke typen, der fester hver weekend overhovedet, fordi jeg er sådan, jeg kan godt lide at feste, men det er ikke det, jeg altså bare bedst kan lide, vel. Jeg synes faktisk nogle gange, at det er lidt nederen. Jeg ved det ikke, jeg synes bare, det kan også bare blive for meget. Men jeg sådan, jeg har det sådan lidt, at har jeg ikke festet længe, så det er også bare mega godt til lige pludselig at feste. Fordi at, det er ikke fordi, jeg sidder og opfordrer til, at I bare skal gå ud og feste og drikke og ryge og så videre. Men jeg synes personligt selv, at det faktisk er mega rart at få lov til der en gang om måneden, eller hvornår det nu er, hver anden måned. Og ligesom at bare drikke sig fuld og bare ikke har nogen hæmninger, og man bare kan sige, hvad der passer en. Altså man glemmer lidt ligesom hverdagen, og man glemmer lidt ens rolle, eller hvad man siger. Man har vel også en rolle foran andre og sådan noget. Så jeg kan rigtig godt lide det der med, at man bare kan
gøre, hvad man vil, og bare have det skidesjovt. Selvfølgelig kan man også have det sjovt uden alkohol, og det synes jeg, at det er noget, man skal tage stilling til, om man har lyst til at drikke eller ej. Man kan selvfølgelig gøre begge dele. Så er i hvert fald ikke noget problem i folk, at de ikke drikker for eksempel til fester. Jeg synes, at man skal gøre det, man har lyst til, og jeg synes også, at man skal acceptere dem, der måske ikke har lyst til at drikke. Fordi det er bare ikke alle, der har lyst til det, og det synes jeg, at det skal man virkelig acceptere. Og hvis man ikke selv har lyst til det, så skal man ikke tænke, jeg bliver nok nødt til det, fordi de andre gør det. Og det synes jeg virkelig ikke, at man skal tænke, fordi de andre, altså jeg synes, det er sejt, hvis man siger, at man ikke har lyst, når alle de andre gør det. Man kan selvfølgelig også have det sjovt uden alkohol, og det synes jeg virkelig, at det er mega sejt, hvis man kan gøre det. Men ja, jeg synes egentlig bare, at man skal gøre det, man har lyst til, uanset hvad andre tænker om en. Og man skal bare lukke folk ud og sige, det her det er mit liv, det er mine beslutninger, det er mine meninger. Jeg gør, hvad der passer mig. Og det synes jeg, at alle har i sin ret og orden lov til, eller hvad man siger. Og jeg har mega stor respekt for dem, der ligesom tør at sige, jeg har ikke lyst, eller hvad man gør. Derudover så går der også rigtig meget snak om det her med, om man skal ryge til fester, og om man har lyst til det, og fordi andre gør det, og man sig selv skal gøre det. Og jeg synes personligt selv, at det er ens eget valg, om man har lyst til at ryge. Jeg synes ikke, at man skal begynde at stemple andre, bare fordi de ryger. Og man kan godt selv tænke, fuck, hvor er det dumt, du udlægger dine lunger, du får kræft, og jeg ved ikke hvad. Og jeg synes bare, at man skal tænke, altså, har jeg lyst til det, så har jeg lyst til det. Jeg synes bare selv, at det er en individuel beslutning, om man ryger eller ej, om man drikker eller ej. Og jeg synes, man skal gøre det, man har lyst til, og lade være med at tænke på, hvad andre de synes om det. Selvfølgelig kan man godt have det i baghovedet, eller til eftertanke om, hvad andre synes, men jeg synes ikke, at det skal lade sig stoppe en. Man er kun ung en gang i livet, og man skal bare prøve nogle ting af nogle gange, synes jeg. Og det er ikke fordi, jeg sidder og opfordrer jer til at ryge eller drikke eller noget som helst. Men jeg synes også bare, at man er kun ung en gang. Og hvis man har lyst, så skal man også prøve at finde de der grænser. Det er meget forskelligt fra person til person, også hvor meget man kan holde til, og om man har lyst, og hvilke venner man har. Men jeg synes i hvert fald selv, at man skal tænke, at det er ens egen beslutning, hvad man gør. Man skal ikke lade andres mening påvirke ens ligesom beslutning og mening omkring det at ryge og det at drikke alkohol osv. Ja, der er bare så mange fordele og ulemper ved at drikke og ryge osv. Og jeg synes bare, man skal gøre det, man selv har lyst til. Og ja, og tage stilling til, hvad ens holdning er til det. Man skal i hvert fald ikke lade andres mening påvirke ens egen mening, fordi ja, det er meget individuelt, hvad man gør her i livet, og jeg synes, at man lever kun én gang, og man er kun ung én gang, og ja, gør, hvad man har lyst til, springe ud i nogle ting her i livet, og have en mega fed ungdom. Men ja, jeg tror egentlig bare, at det her var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med, og I ligesom fik lidt ud af det, også at høre min mening om det, og så videre. Så tror jeg egentlig bare, at jeg vil slappe af nu og måske lige lave lidt afleveringer. Selvom jeg gider faktisk ikke, men det bliver man sgu nok lige nødt til nogle gange. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og så må I egentlig bare have en mega god søndag, og så ses I bare i min næste video. Hej!